Grunden til, at jeg havde mod på at skifte, var, at de to personer, som står bag e-huse, har de samme værdier som mig. Hvor en aftale er en aftale, og et ord er et ord. Og vi skal bare have tingene til at glide. Og så skal man tage det ansvar, som man nu har taget på sig. Og det er slet ikke tvivl om, at de kan gøre for mig. Og nu har jeg været ved dem, siden de startede. Og jeg har ikke været skuffet en eneste gang. Huset er godt lejet ud. Vi har fået gode anmeldelser. Og så vil jeg gerne sige, at jeg er ikke provisionslønnet af hverken Jeppe eller andre fra e-huse. Det her, det gør jeg, fordi jeg faktisk mener, at de har et rigtig godt budskab og ser på markedet på en ny måde. Og det synes jeg er gavnligt for sommerhusudlejningen, at der også er spillere, som er lokale. De har bare taget opgaven ind, og de tager telefonen 24/7, og det er dejligt. Så når man har brug for dem, så er de der.